gang med at lave en slushy maker med sødmælk. Det bliver virkelig klamt. Hold kæft, det er klammer det der. Okay. Slushy maker med sødmælk. Det er virkelig konstant klamt. Hvor special. Det er Hjalmut Hanse, Toby Kryger, Lukas Møller Special. Klammer mælkesnit. Mælkesnitter. Hvis det er så meget æder det her, så giver jeg seriøst 20 kroner. Ej, Hjalmar, du gør det ikke for helvede. Jeg gør sgu da. Er du dum, Det skulle da være blevet til smør. Det er det faktisk. Jeg tager det hele. Okay, det finder jeg med over. Nej, ikke hælde det hele ned. Ikke alt det. Bare en skefuld. Ja, tak. Det er fint. Jeg må drikke. Nej, vent. Okay, drik. Der skal lige en ske. Drik.